hedder Jacob, jeg spiller bas. Jeg hedder Jacob, jeg spiller guitar. Jeg hedder Anders, jeg spiller trommer. Jeg er Mikkel, forsanger i Road to Damascus. Og jeg hedder Mads, og jeg spiller guitar og streamer. Navnet kommer ikke fra, vi bruger rigtig lang tid på at finde et navn. Så har vi en masse gode forslag, og en af dem er så Road to Damascus, som Mads fandt på. Og det betyder en oplevelse eller en erfaring, som har ændret dit liv drastisk. Det at spille i band, det har jo rigtig, rigtig stor betydning for alle os, der er med. Så derfor kan man godt sige, at navnet hænger meget godt sammen med vores forhold til det her projekt, vi har kørende. Vi startede med at sidde med en række numre, som synes var fede nok til at kunne komme på det album. Og dem finpudsede vi så, før vi så gik ind i præproduktionsfase, hvor vi optog det hele, før vi gik i studiet. Jamen, det startede med, at vi faktisk fandt vores producer, Christian Thomsen, som så vi skrev lidt med, og fandt, at vi skulle lave et album sammen. Og derfor gik vi gerne med præproduktion, som vi brugte cirka halvanden måned på. Der lavede vi dine versioner af alle sangene, ligesom på både vores egen skyld, at vi vidste præcis, hvad det var, vi skulle spille, og ligesom for at kunne høre sangene, om der var nogle ting, der skulle ændres, om der var nogle ting, der kunne forbedres. Det arbejdede vi rigtig, rigtig hårdt med, og det gjorde simpelthen bare, at vi var rigtig, rigtig klar til at komme i studiet og har været foran tidsplanen hele vejen. Vi startede ud i Black Tornado Studios, hvor vi optog trommer og gang vocals og træet over piano og ting og sager. Og så rykker vi her ind i Downstroke Studios, hvor vi har optaget resten, og hvor tracks også skal mixes og mastereres. Det er jo et meget naturligt tidspunkt for os at gøre det. Nu er det sådan halvandet år siden, når vi udkom med den der EP. Så gik vi og snakkede, det sidste år vel nærmest, har vi jo snakket om, at det kunne være et smart tidspunkt her, og vi har sommerferie fra, vi er jo alle sammen studerende, eller ja, Anders arbejder, så der er noget sommerferie, jeg kan godt med, og så planlægger vi, at det må være det, vi gjorde. Ja, i og med, at vi er en super aktiv selv, så er vi jo nødt til at beskrive hver de her ting, hvis vi gerne vil noget. Altså, vi planlægger tingene i god tid, vi har ikke nogen, der gør det for os, vi kan bare kunne koncentrere os om at skrive sange, det er også et kæmpe arbejde med at planlægge, altså studiestudie og filming producer og alle de ting. Vi betaler alt i min egen lomme, ikke? Vi har klart været en udfordring, at skrabe kapital sammen. Og det har jo betydet, at der er nogle andre ting, vi offrer ved at gøre det her, men vi håber så også, at vi får rigtig meget ved det. Altså, der er ikke nogen, der sidder og fortæller til os, at vi skal lave op på vores sangtitler eller vores image, eller noget som helst. Man indgår jo et samarbejde med vores producer. Det er super interessant at få arbejde sammen med ham. Han har også nogle idéer om, man kan godt komme og sige, sådan, hvad laver den her guitar her? Den vil jo ikke noget. Så ja, vi gør jo alting selv, men når det kommer til selve produktionen, som vi kun er, hvad skal man sige, en del af hele projektet, ja, så er det jo godt, så er det jo super fedt, at vi har en producer, som vi stoler på. Det er jo ham, der får os til at lyde. Det er jo ham, der får os til at lyde, som vi gør, altså rent sonisk. Altså sådan, han ved jo, det kan lade sig gøre, og sådan, vi har jo selvfølgelig haft vores forestillinger og præsenteret ham for, hvad vi godt kunne lide, og vi gerne noget sådan her, og det er den her retning, vi gerne vil, og så har han jo kommet med sin egen bidrag, og der har vi jo taget det til os og taget imod det, vi synes ville fungere. Og der har selvfølgelig været nogle gange, hvor vi sådan, lige måtte stå op og lige sluge klumpen i halsen, når der var nogle ting, men det havde sammen med for at kunne få det. Ja, eller at diskutere os væk fra det. Ja, altså han har ikke fået sin vilje hver gang, men nej. Men det er interessant at prøve at arbejde med på den måde. Vi kan godt, nu har vi her sidder det sidste års tid og arbejder med de her sange, kan man godt stige sig blind på nogle ting, som han godt kan høre. Så det er meget fedt. Vi har mærket, at folk ser rigtig meget frem til, hvad det er, vi kommer frem med. Vi synes, at vores sange de kan bære det, og vi har nok gode sange til at fylde et album ud. Så hvorfor ikke gå all in? Lav det her album, og forhåbentlig blive taget lidt mere seriøst, særligt af vores fans.